Velkommen til denne her præsentation af begrebet visuel identitet eller corporate visual identity. Altså hvad er forskellen egentlig på visuel identitet og den visualitet vi som individer bruger, og men egentlig også virksomhederne, især virksomhederne. Fordi det er det skal handle om her, corporate visual identity. Vi ser lidt på almindelige menneskers visuelle identitet igennem hele historien faktisk. Jeg vil påstå, at mennesker altid har defineret sig selv visuelt på en måde, og så ser vi, hvordan virksomhederne gør det samme. Man kan jo påstå, at alle grupper af mennesker har en form for visuel identitet på en eller anden måde. Det kan være helt simpelt den måde, man klæder sig på, men det kan også være mere udadvendt, man vil vise omverdenen, hvem man er. Og noget af det skyldes, at vi som mennesker alle har et behov for en eller anden social accept, social tilhørsforhold, kan man sige. Og hvis vi kigger på Maslows behovspyramide, så kan man sige, at det er i det her område, vi befinder os. Vi skal vise, at vi tilhører en bestemt gruppe, at vi er en bestemt type person. Og det hænger lidt sammen med de sikkerhedsbehov, vi også har, og selvrealiseringsbehov også. Så man kan sige, at individernes individuelle visuelle identitet godt kan findes her i midten af Maslows behovspyramide. Ser vi på almindelige mennesker i vores del af verden, jamen så er det din frisyre, dine valg af briller og make-up og andre ansigtsdekorationer, hvis du har smykker eller tatoveringer, hvis du har synlige medlemskabsbadges, hvis du tilhører en bestemt sportsklub eller politisk parti, så kan du have sådan en nål i jakken. Men også jobtitler, hvis de ligesom er en del af din synlige visuelle identitet. Og ikke mindst den måde, du opfører dig på inde på sociale medier. Hvordan fortæller du om dig som person og dit liv osv. Så på den måde kan vi sige, at vi hele tiden forsøger at sige noget om os selv igennem noget visuelt. Og det har folk sådan set altid gjort. De oprindelige folk, for eksempel her i Grønland, har en helt markant måde at signalere til andre, hvem de er. For eksempel over til venstre her, hvis man ser på deres kamikker, som er deres støvler. Hvis du har nogle hvide, jamen så er det fordi du er ugift, og de røde betyder, at du er gift, og de sorte betyder, at du er en enke. Så det er en måde at gøre det på. Ansigtsmalerierne her kan også sige noget. Det kan være noget åndemaner, det kan være en eller anden danseshow. Men i dag er grønlandske kvinder begyndt at tage noget af det tilbage, og de er begyndt at lave de oprindelige tatoveringer, som man havde helt tilbage i tiden. Og det har man rundt omkring i hele verden. Så de siger noget om personen og om kulturen og den gruppe, de tilhører. Går vi et andet sted hen i Afrika, så gør det samme sig gældende. Her er det visuelle udtryk, siger noget helt bestemt om din status, din tilhøringsforhold i bestemte grupper. Går vi videre rundt i verden til Australien, så har Aboriginals også helt bestemt ansigtsmaling og helt kropsmaling, og de har symboler og så videre, som fortæller, hvem de tilhører. Det er et visuelt udtryk, det er en visuel identitet, som det oprindelige folk altid har haft. I Asien, her i Japan og Kina, siger også noget om, hvem du er, hvem du tilhører, dit plads i hierarkiet, og i det hele taget dit sociale tilhørsforhold. Så det er visuel identitet helt fra starten af de oprindelige mennesker. Går vi til Sydamerika, i Amazonasområderne, så har vi det samme, der gør sig gældende. Altså folk signalerer, hvilken status de er, hvor langt de er nået i deres udvikling, og hvilken gruppe af folk de tilhører ved hjælp af det visuelle. Nordamerika, de oprindelige folk, som jo vi kalder indianere, dem er der jo mange forskellige typer af og grupperinger af, som hver har deres navn. Men de har alle sammen også en visuel identitet, som vi måske kender fra populær film. Så er der lige lidt politiske indslag her fra de sociale medier, fordi her hævder det, at det var faktisk dem, der burde have bygget muren, og ikke Trump.
Så verden havde set anderledes ud, hvis de ligesom havde holdt de europæiske indvandrere ude. Og her er noget i forbindelse med The Founding Fathers, hvor man mener, at det faktisk var det oprindelige folk, der gjorde det. Nå, men det var et sidespring. Vi kan jo bare gå til vores egen del af verden. Der har man også haft egnsdragter, folkedragter kalder vi det jo. Men ud fra hvordan de så ud, så kunne man se helt bestemt, at den her person kommer altså fra Læsø. Dem her kommer fra Fyn. Og det er jo interessant nok, at klædedragter i sig selv siger noget om, hvor folk er fra i det oprindelige. Også i vores del af verden. Hvis vi går til nutiden, så bevæger vi os måske lidt opad i Maslows behovspyramide. Der har man brug for at realisere sig selv og endnu mere synligt fortælle, hvem man er, hvem man tilhører. Og her har vi punkbevægelserne, og vi har hippiebevægelserne, og så har vi folk, der er i gang med selvrealisering i en lidt fremskreden alder måske, men det er alle sammen for at sige, at jeg er den type, jeg er noget specielt. Det er jo også interessant, at man gør det jo sjældent. Det er jo sjældent, man ser en alene, der går rundt sådan her. Man tilhører en gruppe. Der var mange hippier, som gik sammen, og der var mange punkere, der gik sammen, osv. Man kan også se det inden for sport og anden fritidskultur. Det er jo også en subkultur, en afart af den kultur. Man signalerer noget helt bestemt ved hjælp af farver og design og logoer og den måde, man i det hele taget opfører sig på. Men hvad betyder det for virksomheder? Fordi de har jo også en visuel identitet. Ser vi på Annemette Hartelius' bog, så taler hun om, at visuel identitet det kan defineres som brandets personlighed, som er vist igennem et visuelt udtryk, som fungerer som brandets ansigt udadtil. Så det er altså et forsøg på at gøre en virksomhed til en person, til et ansigt. Og det signalerer man igennem noget visuelt, for eksempel logo, skrift og farver og billeder og grafik, og hvad der ellers er, som kan kendetegne den her virksomhed. I øvrigt så kaldes visuel identitet også brand identity og corporate visual identity, som nogle gange bare forkortes CVI, som vi også gør i det her undervisningsforløb, som jeg har på højskolen her. Men det er altså nu fokuserer vi på virksomheder og organisationers visuelle identitet. Der siger hun også, at hvis man som designer skal skabe en visuel identitet, så er det meget vigtigt for det råderum, man har som designer, at kende designprocessen, at kende produktionsprocessen, fordi alt det visuelle, det skal jo på en måde ud på enten digitale medier eller fysiske medier, eller det skal i hvert fald vises et sted. Og derfor så er det vigtigt at vælge, hvilke medier det skal være, men også at kende de begrænsninger, der er, og de muligheder, man har. Så derfor inden for design, så går man altså baglæns. Først vælger man medierne, og så kender man de muligheder og begrænsninger, der er, og så går man baglæns i kæden, og så kan man begynde at planlægge sit design her. Så designere bør og skal egentlig designe bagfra. Du skal vide, hvor du vil ud, på hvilke medieplatforme, og så skal du ligesom tage højde for det i hele din designproces. Fordi det er vigtigt, at det design, der bliver lavet, ligesom kan gengives på alle platforme. Så derfor starter den bagfra, og derfor skal man også som designer vide, hvordan de forskellige medier produceres, og hvilke muligheder og begrænsninger der er ved de forskellige medieproduktioner. Og derfor så skal et undervisningsforløb, som den her video tilhører, den skal egentlig også starte med, at vi siger, okay, vi har de her medieprodukttyper, hvordan bliver de produceret, og så kan man så slutte af med design. Så der kan man også argumentere for, at et undervisningsforløb skal starte bagfra, hvis det handler om det her. Hvis vi ser lidt på medier, nu har vi talt om forskellige medieplatforme og den slags, så hvis vi tager den oprindelige betydning af medier, så er det et mellemled, altså midler, der benyttes ved kommunikation. Og hvad er kommunikation for noget? Det er noget, man gør fælles, man deler med nogen, afledt af kommunis, altså fælles. Ergo er et medie altså et mellemled for en meddelelse eller et budskab. Så det er det, vi kalder et medie.
Nogle andre vigtige begreber, det er også fra Annemette Hartelius' bog her, det er brandets berøringspunkter, som også kaldes touchpoints eller point of contact, kontaktflader og kontaktpunkter. Det bliver brugt sådan lidt i flæng. Men det er altså de steder, hvor brandets visuelle identitet kommer i kontakt med omverdenen og kunderne. Altså hver gang man ser og hører eller interagerer med et brand, så sker det via et eller andet form for medie, eller et produkt eller en person. I nogle tilfælde kan personen jo også være mediet. En sælger eller en servicemedarbejder. Og de her kontaktflader, hvor et brand kan ses og høres, duftes eller smages eller på en anden måde, sanses, det kalder man altså berøringspunkter. Visuelle berøringspunkter omfatter både de fysiske og de digitale medier. Her har hun en oversigt over berøringspunkter, hvor hun ligesom skelner, altså når jeg siger hun, så er det Annemette Hartelius' bog, mellem berøringspunkter med en lang levetid, altså, som hun kalder statiske, det vil sige mere end et år, og så nogle, der er mindre end et år. Og der taler hun her om de etårige, skilte, arkitektur, køretøjer, trygt imageskabende materiale osv., emballager, medarbejderuniformer, hardware, designguides osv. Det er jo noget, der skal kunne holde i hvert fald et år, eller gerne mere, ikke? Og det, der er under et år, det kan være kommunikationsprodukter, bannerannoncer, PowerPoint-præsentationer. Det kan være trykt ad hoc kommunikation, for eksempel noget, man lige har lavet til lejligheden. Det kan være rummelige medier, som er messestande, udstillinger, butiksindretninger og den slags. Og indirekte berøringspunkter, som er omtale fra andre og videre henvisninger fra medier og blogs og den slags ting. Det kan man jo også dele op på en anden måde, som jeg personligt foretrækker. Det er nemlig, at vi enten har nogle fysiske medier, noget vi kan røre og føle, eller vi har nogle digitale medier, som vi typisk ser igennem en skærm. Og hvis jeg prøver at farvemarkere det her nede, så har vi jo designguiden kan både være fysisk og digital. Den kan jo godt være på nettet også. Men de fysiske medier, det er alle dem, der er røde her, mens de blå er dem, der er de digitale medier. Så er der de indirekte, som jeg ikke har farvet her. Fordi jeg vil gerne definere alle medier, alle tænkelige medier på enten digitale medier eller fysiske. Problemet med digitale medier er, at de også indeholder audioformater, det vil sige lyd, og det er måske ikke så relevant, når vi taler om visuel identitet i den her video. Så derfor så vil jeg sige visuelle digitale medier. Og så har vi de fysiske medier, som jeg tidligere har nævnt, så er det altså hvilken som helst medie, som har et budskab, hvor mediet i sig selv er taktil, det vil sige, at vi kan røre ved det, og vi kan fysisk mærke det. Og det kan være hvad som helst. Det kan være en stol, eller en t-shirt, eller en havregrynspakke, eller hvad som helst. Det kan også være et nedløbsrør, som man har farvet i brandets brandcolor. Det er jo et forsøg på at signalere noget, hvis man giver den en bestemt farve, og dermed kan det også være et medie, et fysisk medie. Så derfor synes jeg, at vi har to typer af medier. De digitale, visuelle medier, som vi alle sammen ser igennem en skærm, som jo egentlig er styret af software og koder. Og så har vi de fysiske medier, som vises via et fysisk materiale med noget påført farve af en slags. Det behøver ikke at være trykt, det kan også være pulverlakeret eller malet eller på anden måde have et budskab på sig. Så det er den verden, jeg vil fortsætte i. Så argumenterer Hartelius også for, at der skal være et konsistent design på tværs af alle berøringspunkterne, altså medierne. Det er meget afgørende, at de er opbyggelige med, at den visuelle identitet, som de vælger og som de arbejder videre med, den faktisk kan anvendes korrekt på samtlige berøringspunkter. Det vil sige på samtlige medier, der er valgt. Fordi det betyder nemlig, at brandet altid lever op til det, de lover. Og det skaber jo troværdighed. Og i den forbindelse så taler man om, hvorvidt produktet eller mediet er on-brand eller off-brand. On-brand betyder altså, at det overholder de beskrivelser, der står i designmanualen. Så hvis det skal være en bestemt skrift, en bestemt farve, sat op på en bestemt måde,
Hvis det så også er tilfældet på de medier, man analyserer, jamen så siger man, at man er on-brand, eller Alliance Compliant også. Og hvis ikke de har valgt de rigtige skrifter eller farver for eksempel, jamen så er det off-brand. Så er der en del forskellige grundbegreber, som du måske støder på, som jeg lige vil give nogle definitioner af her. Brandets bestanddele, det er selve kerneydelsen, som virksomheden nu har, og det er den værditilførsel, altså added value, som også er med. Det er altså kerneydelsen, det er det konkrete produkt, service eller ydelse, og værditilførslen, det er det, man får ud over det. Altså det, du går og tænker om brandet også, og føler om det. Så kan vi tale om brandets DNA, og det er de helt unikke egenskaber, som ingen konkurrerende brands de har. Og det kan være en særlig tankegang, en drøm, en vision eller nogle særlige egenskaber og kompetencer hos medarbejderne, som er helt unik for den her virksomhed. Og så taler man om brand essence, og det er også DNA'en bare nedkogt til en enkelt sætning eller et slogan eller en tagline på en måde, som tjener som en ledestjerne for alle beslutninger og al kommunikation. Det er jo vigtigt, at hvis man har en kernefortælling om virksomheden, at det så også er noget, der går igen i al kommunikation. Og så er der et brandløfte. Det er de forventninger, som blandt andet kunder og medarbejdere kan have til brandets produkt, service, ydelse, adfærd, holdninger osv. Og ikke mindst i de her bæredygtighedstider, hvor mange virksomheder går og taler om, at de er bæredygtige og de har grønne tiltag osv., så er det jo et løfte, og så er det jo også vigtigt, at de faktisk overholder deres egne løfter. Så har vi den her kernefortælling, brand story, som den også kaldes. Det er typisk en sides tekst, der i sådan en historiefortællende, eventyragtig måde formidler brandets mission, vision og værditilbud, positionering, uden nødvendigvis at nævne de her begreber. Altså det er en kort lille historie om det her brand. Hvem er vi? Hvad vil vi? Hvad kan vi? Så har vi brand heritage, altså en arv, kan man sige. Og det er især brands med en særlig lang livshistorie, altså gamle virksomheder. Og det kan de nogle gange positionere sig med, at de har en vis historik, og de er erfarne og sådan nogle ting. Og det kan man udnytte i sin kernefortælling. Nogle gange kan det faktisk være en ulempe at være en gammel virksomhed, fordi det bliver opfattet som støvet og gammeldags og langsomt. Men det skal man jo arbejde med som brand, sådan så man kan ændre sådan nogle opfattelser. Og så har man et brand-narrativ, altså en fortælling om, hvad et brand er sat i verden for at gøre. Det er det, som vi også nogle gange kan se i virksomhedens mission, deres grund til at eksistere i markedet. Hvorfor er vi her egentlig? Det er ikke det samme som kernefortælling. Så det er jo nogle grundbegreber, du kan støde på rundt omkring i litteratur eller i diskussioner, som måske er meget rart lige at kende. Så kan vi se, der forskes jo også på det her område, og der er nogle forskellige eksempler, som jeg lige vil vise. Her er en, der blandt andet siger, at the face of the brand, how art directors understand visual brand identity. Og det er jo interessant, der har man interviewet en masse art directors om, hvordan de egentlig opfatter visuel identitet. Og en af dem siger her, at det er ligesom med en personlighed. Den visuelle identitet for et brand, det er ligesom at møde en person. Hvis ikke de har en personlighed, jamen så er det et ansigt, man glemmer. Så derfor så siger de, at visual brand identity, det er det samme som the face of the brand. Og hvad betyder det? Jamen det betyder jo, at når man ser det her ansigt, virksomhedens ansigt udad til, jamen så ser vi det jo igennem alle de visuelle identitetsskabende elementer, der er. Det er logoer, farver, former, skrifter, karakteristika og stil og andre elementer, som ligesom kan være med til at sige, at her har vi en virksomhed, som har sin helt egen personlighed. Et andet eksempel prøver på at
koble den visuelle identitet sammen med personligheden af virksomheden. De har lavet sådan nogle forskellige personlighedstyper heroppe. Man kan være oprigtig, man kan være meget excitement, man kan være kompetent, raffineret eller meget robust. Afhængig af, hvordan man gerne vil opfattes som brand, jamen det kan man så ved hjælp af farver og typografi og former være med til at understøtte. For eksempel hvis du er et meget robust brand, så kan du vælge brune og grønne farver, siger de, og det skal være en displayskrift og en form som en trekant og sådan noget. Det kan måske indgå i det. Så det er altså noget, de har forsøgt. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg selv skal forholde mig til det, men det er jo forskning, der er blevet udgivet. Og vi kan jo senere, når vi skal analysere et brand, sige, okay, hvilken form for typografi har de? Hvis de har en script, altså sådan håndskrevet lignende skrift, er det så fordi, de er raffinerede, og passer det her så også med de farver, de har valgt? Det er nok svært at bruge det som en tjekliste helt, men det er et meget godt bud på, hvad for nogle farver og skrifter og former, som egentlig knytter sig til bestemte personligheder. Så skal vi tale om, hvad et brand egentlig er, og dermed også, hvad er brand identity. Erik Spiekermann, han sagde engang, all you need is a typeface and a color, then you have a brand. Og det, som vi senere skal tale om i andre videoer, så er det ikke sikkert, det helt holder vand. Men det er jo rigtigt nok, at mange brand er jo defineret med en bestemt farve og med en bestemt skrift. Men om det i sig selv er nok til at udgøre et brand, det er det nok ikke. Vi kan gå helt tilbage til 1929, da Magritte han lavede den her maleri, hvor der står hernede, at dette er ikke en pibe. Det er et billede af en pibe. Så det er noget, man gang imellem falder lidt tilbage på, at dette er ikke et brand. Brand består af mange ting. For eksempel. Der er selvfølgelig nogen, der er uenige, der siger, at det er et brand, det her. Fordi hvis du har en form, det her, det er jo så Nike-kopi, så kan man sige, at det er jo genkendeligt. Vi ved, at det er noget, der skal ligne Nike, og vi ved nogenlunde, hvad Nike det er. Men er det nok til at sige, at vi har et brand? En gang om året, så bliver der udgivet en liste fra Interbrand over de 100 bedste global brands. Og hvordan vurderer man egentlig det? Jamen det gør man ud fra, de gør det i hvert fald, ud fra den måde, at de siger, hvad er deres økonomiske ydeevne? Er de i stand til at tjene penge, eller hvad? Hvilken rolle spiller det her brand i køberens beslutningsprocesser? Brandets konkurrenceevne og dens evne til at fremme loyalitet hos kunderne og sikre en vedvarende efterspørgsel på profit i fremtiden. Det er nogle målepunkter, som Interbrand bruger til at definere de bedste brand i verden. Vi kan jo se på dem på 24. For 2024, der er top 25 dem her. Vi har Apple og Microsoft, Amazon, Google og Samsung, en enkelt ikke-amerikaner på 5. pladsen. Og det er de her metode, de har brugt. Og jeg har også taget de andre med op til de 100. Der har snedet 2 danske virksomheder ind på 58. pladsen med Lego og 91 Pandora. Og så kan man jo undre sig, hvor er Novo Nordisk egentlig henne? Jamen, Novo Nordisk er ikke med i det her, fordi den måde, de måler det på, det passer ikke til Novo Nordisk medicinalindustri af en eller anden grund. Så det er jo også interessant i sig selv. Selvom Novo Nordisk er en af de bedste brand i verden, så kan de ikke være med på sådan en liste her, fordi man anvender de målepunkter. Men alligevel så giver den her 100 Best Global Brands jo et meget godt overblik over, hvem der egentlig er betydningsfulde i verden, når vi taler brands. Colgate, Visa, Pepsi, Caterpillar, og så Kentucky Fried Chicken osv. Så det er en måde at se på det på. Der findes ovenikøbet en ISO-standard for, hvordan man vurderer brands. Og der snakker de lidt om navne og terminologi og skilte, symboler og logoer og alt muligt andet, som
egentlig kan bruges. Det er ikke noget, vi skal gå videre ind i her, men det er bare for at sige, at der findes faktisk en ISO-standard om værdisættelse af brand. Så skal vi lige se på, hvad egentlig brandidentitet er for noget. Alle virksomheder har jo en eller anden form for mission eller purpose. De har en vision og måske en strategi, der viser, hvordan vi skal opfylde vores vision og mission. De har et værdisæt, som de kommunikerer til omverdenen. Så har de kommunikation både indad til blandt medarbejderne, men også ekstern kommunikation. Den særlige opførsel, man har i virksomheden, og den virksomhedskultur, man har, det er også en del af brand identity. Så har vi det rygte og image, som virksomheden har i omverdenen. Hvordan omtaler man den? Er det en god eller en dårlig virksomhed? Er der noget, som er særlige historier, man fortæller om det her brand? Og så har de equity, brand equity, som også kan kaldes goodwill. Det vil sige, hvad for en merværdi opfatter brugerne, at de har ved det her brand. Og så har vi hele den visuelle identitet, som vi jo fokuserer på i den her video. Og det er logo, det er farver, typografi, billeder, illustrationer, det er slogans og den særlige designlinje, de har. Og alt det her, det bliver jo vist igennem digitale medier og fysiske medier. Men alt det her tilsammen udgør brand identity, altså hele brandets identitet. Det bliver påvirket af de her forskellige ting. Det kan godt være, at du har et ekstremt flot visuel identitet, men hvis du har et dårligt rygte ude i markedet, jamen så kan det jo være lige meget. Annemette Hartelius, hun har lavet en lille figur omkring brand identity. Der ser man virksomheden som en afsender af et produkt. Det kan også være person eller kommune på den sags skyld. Der er nogen, der har en afsender, og det gør man ved hjælp af eksternalisering, hvordan modtageren møder og opfatter det her brand, og hvordan afsenderen ønsker, at modtageren skal opfatte brandet. Og ude i den anden ende er der selvfølgelig en modtager. Og ind over alt det her, der er der en masse elementer. Vi har det fysiske udtryk, som jo er den visuelle identitet, som vi har talt om. Så har vi den relation, som det skaber imellem afsender og modtager her. Og så har vi refleksion, hvordan brandets personificering af den ideelle kunde og dennes livsstil. Man prøver altså at analysere, hvad det er for nogle kunder, vi har. Ofte laver man nogle stereotyper. Hvad ville Jette have sagt, og hvad ville Bo gøre i den her situation, ikke? Så har vi brandets personlighed, som vi har talt lidt om, som egentlig kommer til udtryk i ansigtet udad til herover. Og vi har den kultur, som virksomheden har. Modtagere er enige om, at den her kultur er vigtig, og de har en særlig kultur, og det udspringer af brandets historiske arv, eller hvad man nu kan have. Og så er der modtagerens selvbillede. Hvad synes vi egentlig? Hvad fortæller det om mig, hvis jeg bruger det her brand og køber deres produkter? Er jeg så med til at også brande mig selv igennem deres produkter for eksempel? Så det kan du selv sidde og nærlæse lidt. Du kan også læse Hartelius' bog på side 22-23, hvor den her figur den gennemgås. Men det er bare for at vise, at brand identity indeholder en masse elementer, som er i sig selv noget, der skal overvejes og planlægges grundigt. Så kigger vi lidt på de forskellige bestanddele af et brand, fordi navnet er faktisk også ret vigtigt for et brand. Og de kan nogle gange være problematiske, som jeg skal vise nogle eksempler på her. Et godt navn på et brand skal gerne profilere produktet og organisationen. Gode eksempler, det er Hjemis. Vi ved, hvad det er. Det er noget is, der bliver bragt hjem til os. Og Føtex, det betyder fødevare og tekstil. Og Lego, det betyder leg godt. Så det er sådan ret lige til. Når man skal give et brand et navn, så er det jo noget, der skal kunne kommunikere produkt eller løsning. Det skal bygge en historie ind i produktet. Det skal være let at udtale, huske og genkende.
Og så skal det også adskille sig fra andre brandnavne, og helst noget, der skal kunne benyttes globalt. Det er også vigtigt i positioneringen af et brand i det fysiske udtryk, fordi navnet må først og fremmest ikke allerede være i brug. Det nytter ikke noget, man vælger et navn, som andre har. Det gælder om at finde et såkaldt ledigt navn, som samtidig er relevant for brandet. Og der kan man altså dele det op i nogle forskellige typer af navne. Det kan være nogle deskriptive navne, som henviser til afsenderen af grundlæggeren. Vi har Mærsk, jamen det var jo en person, der hed Mærsk. Og så har vi produkter, det er en burger, så kan man kalde sig Burger King. Geografisk lokation, Aalborg Portland, dansk spændbeton. Og services, eller ja, det kan man jo altid diskutere, men skat, som jo vores skattevæsen kalder sig for skat, og det er jo en service, eller noget, der forfølger os. Så er der symbolske navne for afsenderens egenskaber. Leo Pharma, så er det noget med farmaceutika, eller det er medicin. Og Leo er jo en løve, så det er lidt symbolsk. Og forkortelser, IBM for eksempel, det er International Business Machine. Og så er der lydord, jeg kan ikke selv udtale det her, som er det oprindelige. Men for eksempel Yahoo, det er jo et lydord. Det kan også være en navnekategori. Så du kan jo prøve, hvis du har et brand, du gerne vil analysere, og sige, jamen, hvad er det egentlig for et type navn, vi har her? Hvis vi har DMJX, jamen, så er det jo et akronym, det er en forkortelse. Og så skal det også fungere visuelt, fordi når man som designer har valgt et navn, så skal det gerne være noget, man kan bruge visuelt ved at vælge en bestemt logotype, skrift, og man kan lege lidt med ordmellemrum eller bytte lidt rundt på elementerne i ordet, sådan så det står pænt. Det er godt for en designer at kunne arbejde med det. Det er begrænset, hvis man hedder IBM. Man kan selvfølgelig godt lave forskellige typografi ud af det, og forskellige farver og former ud af de 3 bogstaver. Men ja, det kan en designer sagtens. Så er der nogle andre navnekategorier. Der er forskellige, det er noget, jeg har fundet på en YouTube. Her har vi noget. Det er nogenlunde det samme. Beskrivende navne, akronymer. Så på en måde er der en vis konsensus. Nogle har bare lidt flere kategorier. Abstrakte navne er også med her. Rolex. Ja, hvad er det egentlig for noget? Det er jo bare noget helt abstrakt, ligesom Kodak. Så et deskriptivt navn, det er noget, der henviser til afsenderen, grundlæggeren, altså personen, kan man sige, bag det hele. Det kan også være produkter osv. Her har vi Taylor Swift. Hun er jo i sig selv et brand. Og det er jo sammensat af de her 2 transportvirksomheder, Taylor og Swift. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Men det er i sig selv 2 selvstændige navne, som er meget sjovt, de lige kørte ved siden af hinanden på en vej. Så kan der opstå nogle konflikter, fordi Dong Energy, som det hed i gamle dage, skiftede navn til Ørsted. Dong blev ligesom hævet i retten, fordi der var faktisk en familie, der hed Dong. Og de mente, at de havde eneret på navnet. Og senere, da de så skiftede fra Dong til Ørsted, jamen så blev de igen hævet i retten, denne gang af familien Ørsted. I øvrigt så er det her også et navn, som ikke rigtig fungerer på internationalt, som du kan se her, fordi det er slang for eksempel penis, men også for noget andet. Så det skal man altså tænke over, når man begynder at vælge et navn til sin virksomhed, hvis den skal fungere internationalt. Det samme gjorde den Toyota. De havde en sportsmodel, som hed MR2, og den gik ikke så godt i Frankrig, fordi MR2, hvis man udtaler det hurtigt, så betyder det lort. Så den skiftede navn i Frankrig i hvert fald. Så har Prince for eksempel, det er jo en dansk cigaretmærke. De mente, at de havde ret til at beholde navnet, fordi de var først om det, og så de havde lagt sag an imod en tysk kiksemærke her, men de tabte altså, så nu må de dele deres navn med dem. Så var der en lille café,
som blev anklaget af Barresso for at have prøvet at kopiere deres navn. Han kaldte sin virksomhed for Resso, og det mente Barresso var lidt for tæt på. Så nu skal han i. Vi kan også se det inden for musik. Der var et dansk band, som hed Sid og Chanel, og det kunne det her Chanel-virksomhed ikke rigtig lide, så de lagde sag an imod dem, og de blev tvunget til at skifte navn. Og så skiftede de navn til Sid og Jaloux. Det danske band Disneyland After Dark var lidt nervøs, da de skulle på turné i USA, så de forkortede deres navn til DAD. De havde fået at vide, at hvis ikke de gjorde det, så ville de nok blive hævet i retten på grund af det. Så har vi også den danske musiker Lars Hug. Han har altid heddet HUG, men han blev egentlig, der var også en familie Hug, som lagde sag an imod ham, så det måtte han ikke kalde sig. Så nu kalder han sig H.U.G. Så har vi historien om Jensens Bøfhus, der lagde sag an imod Jensens Fiskehus, fordi de mente ikke, at han måtte hedde det. Det lå for tæt op ad dem. Og de vandt faktisk, men de tabte på en anden måde, fordi at de blev boykottet af kunderne. De mistede en masse besøgende, og der var shitstorm på Facebook og alle mulige andre steder. Så man skal virkelig passe på, når man vælger sit navn. Og så var der en lille pølsemand, som vandt en retssag over McDonald's. Han kaldte sig McAllens, og det fik han faktisk lov til. Desværre så endte det med, at han gik konkurs, fordi han havde brugt så mange penge på den her retssag, at han måtte lukke og flytte til et andet land. Så selvom han vandt, så endte han med at tabe. Godt, så skal vi lige kigge på nogle andre koncepter inden for brands. Og der er nogle definitioner, som måske er meget rare at kende. Vi har haft lidt af dem tidligere, men jeg prøver lige at køre videre med nogle andre her. Hvad er branding egentlig? Altså begrebet branding. Ja, det stammer faktisk helt tilbage fra den tid, hvor landmænd de brændemærkede deres kvæg, så man kunne se, hvem de tilhørte. Så det er igen noget tilhørsforhold her. Den er selvfølgelig ændret igennem tiden, men det er den oprindelige betydning. I dag taler man om, at branding i sig selv, det udtrykkes jo igennem forskellige kampagner, hvor man viser alle de visuelle designs og slogans og indpakninger og logoer og hvad man nu ellers har. Så er det en del af pakken, når man snakker branding i dag. Så taler vi om corporate branding. Og det er en ledelsesmæssig proces, hvor hele virksomheden målretter og systematisk arbejder med at skabe symbolsk merværdi for kunderne. Company branding er noget lidt andet. Det er, når en virksomhed vælger en række produkter, der knytter sig til det her brand. Altså et paraplybrand, kan man sige. Altså lidt sagt på en lidt anden måde, et brand, som har en masse subbrands. Og det kan vi se her, er der for eksempel en fransk virksomhed, som køber flere og flere produktionsselskaber også i Danmark. Det hedder Benitier, og det er dem, der ejer Metronome, Mastiff, Respirator og Pineapple Entertainment. Og man kan se, at de laver en company branding ved, at de viser deres eget logo ved siden af Metronome i det her tilfælde. Så har vi sådan en oversigt over product branding versus corporate branding. Altså at man brander sig på produktet eller på virksomheden. Her fokuserer man selvfølgelig på produktet. Hvem er det ledet af? Det er mellemlederne, og her er det CEO. Og hvem er det, man gerne vil tiltrække? Det er kunder. Og her er det mange stakeholders, aktionærer og hvem der ellers er interesseret i virksomheden. Og vi markedsfører på produkt her, og her markedsfører vi på hele virksomheden osv. Så det er en måde at se det på også.
Der er også, the corporate brand kan også ses i sådan en triangulering her, hvor vi har en topledelse, der udstikker nogle linjer, og de kommunikerer med alliancer og partnere og så videre. Og så har vi den organisationens medlemmer, hvordan opfører de sig, hvordan arbejder de? Arbejder de hårdt for at gennemføre brandets mål? Er de loyale? Søger de udfordringer osv.? Det er jo en del af brandingstrategien, hvordan folk internt i virksomheden egentlig er og arbejder og omtaler virksomheden på. Og de eksterne parter, det er, hvordan reagerer man på det her brand? Køber man deres produkter og service? Vil man gerne arbejde hos dem? Søger man om at blive ansat? Hylder man dem, eller kritiserer man virksomheden? Og det er jo alt sammen noget, som ligesom påvirker værdien af et brand. Vi kan prøve at bruge Virgin, den engelske virksomhed Virgin, som et eksempel, fordi de har jo bredt sig til et hav af forskellige platforme. De har fly og rumfart, og de har softdrinks, og de har luftfart og musikudgivelser osv. Så det er noget, en corporate branding. Her ser vi nogle eksempler. Egentlig så blev de startet i 70'erne af Brandon her. Han var den eneste, der gad at udgive punkmusikken på plader. Så det var noget af det første, han gjorde. I dag er det jo udviklet sig, som jeg sagde, til medicinal hjælp og kreditkort, luftfart og også helt ud i universet og alt muligt andet. Så det er en corporate branding. De bruger det samme logo over det hele også. Det samme gør Red Bull. Det er jo i virkeligheden bare denne her drink med energidrikken, ikke? Men de har jo også sponsoret Formel 1, og de har cliff diving event, og de har alt muligt andet, hvor de prøver at brede sig ud på så mange forskellige muligheder som muligt, for at vise deres brand. Så har vi begrebet rebranding. Og det er, når man har behov for i en virksomhed at genopfinde sig selv. Og det kan jo være, at man bliver opfattet som et støvet brand, eller man har mistet sit positive image. Og der kan også være nogle begivenheder, som har haft en negativ indflydelse på opfattelsen af brandet. Altså, så taler man om rebranding, hvor man har brug for at repositionere sit brand. Nogle gange kan det være, at man skifter navn simpelthen. Det kan være, at man helt skifter visuel identitet, eller går ind på helt nye områder. Så er der noget, der hedder brand equity, og det er et brands egenkapital, det som også hedder goodwill, og det er kundernes villighed til at betale mere for at få det rigtige brand. Og det ser vi jo mange steder. Især dengang Apple var helt vildt hot, så lå folk i kø ude foran butikkerne flere dage i forvejen, bare for at være en af de første, som fik det nye produkt fra Apple, selvom de en uge efter ikke havde behøvet at ligge i kø. Det bliver også defineret på en lidt anden måde hos Hartelius, men det er selvfølgelig det samme. Det betegner modtagerens opfattelse af værdi af et brand, ud over den værdi, som selve ydelsen har. Men altså mere værdien, kan du sige. Ikke? Så er der noget, der hedder brand extension, og det var jo faktisk det, som Virgin gjorde. Det vil sige, at virksomheden udnytter sit brand til at gå ind i helt nye områder, helt nye produktområder, som måske er meget forskellige fra det, de oprindeligt lavede. Endelig er der også et begreb, som hedder branding, og det er en trend, hvor brands de opgiver deres særkende og bliver generiske, det vil sige sådan mere almindelige, fordi de vil gerne være med på det nye trendy look. Og dermed så ser man faktisk, at brands de begynder at ligne hinanden mere og mere. Hvis der er en særlig design trend, så er der mange, der hopper på det. Og så vil de redesigne deres logo og deres visuelle identitet. Og på en måde så kommer de væk fra deres særkende og kommer til at ligne de andre mere og mere. Men det var nogle begreber, som måske er værd at kende noget til.